Mit navn er Tom Rebecca Mikkelsen, og jeg er regionsleder i Fonden for Entreprenørskab Bornholm. Lige nu der står vi i Green Solution House, hvor at, der bliver afholdt vores store årlige regionale entreprenørskabsmesse. Det her i baggrunden, det er projekt Edison-finalen, der kører. Projekt Edison er et program for 4. til 6. klasse, hvor eleverne de dyster i innovative opfindelser, der skal løse udfordringer, der har at gøre med grøn omstilling. Grøn omstilling er nemlig årets tema. Der er omkring 300 børn og unge, der suser rundt i dag og bliver vurderet af forskellige dommere fra erhvervslivet. Grunden til, at vi laver projekt Edison, det er sådan så, at vores børn de kan få lov at øve sig i innovation. Og grunden til, at de skal det, jamen det er jo netop for, at altså det er jo et mindset. Det er jo fordi vi gerne vil have mennesker, der kommer ud i virkeligheden bagefter, som kan være medskaber og som kan se problemerne og finde de gode løsninger, som ikke er passive, som er aktive og som har trænet de her kompetencer, sådan så at de også ved, at de selv er i stand til at være med og gøre en forskel. Og det er derfor, at det er så vigtigt, at de øver sig i de her kompetencer. Og det kan man blandt andet gøre gennem projekt Edison. De elever, der er her i dag, det er fra et bredt udvalg af de bornholmske grundskoler. Der er alle eleverne har kørt nogle forløb ude på deres skoler. Nogle har kørt sådan et intensivt ugeforløb, andre har gjort det over flere uger sådan ind imellem. Og så er der blevet så har de også haft en intern konkurrence ude på deres skoler, hvor at det så er vinderne, finalisterne, der mødes her i Green Solution House i dag. Vi har 18 hold, der dyster i projekt Edison, og lidt senere på dagen så kårer vi en vinder. Jeg hedder Cherika. Jeg hedder Nana. Jeg hedder Johanne. Jeg hedder Thor. Og vores projekt er Power Shoe. Det er en sko, hvor der er et lithiumbatteri her og en powerbank her. Så hver gang man tager et skridt, så bliver der lavet noget strøm, som man så fanger i powerbanken. Og så når man kommer hjem, så kan man sætte den i en LED-pære, og så har man sådan lavet sit eget el, og så i sådan fattige områder, som f.eks. Afrika, hvor børnene, der dyrker meget motion, så kan de få powershoe på, og så kan de, i stedet for når de kommer hjem, så kan de normalt ikke lave en lektie, fordi det bliver mørkt hurtigt. Så kan de så lave lektie, fordi de har lys, som de ikke plejer at have. Altså, man kan få noget naturgummi fra nogle gummitræer til skoen, så det bliver lidt mere bæredygtigt. Og så kunne man også tage nogle genanvendte sko, og så bare skifte sålen ud med den her sål. Ja, og så tænker vi, at man ligesom, vi laver en hel masse i nogle forskellige design, så folk har valgmuligheder til, hvad de vil vælge af designet. Jeg hedder Elin, og det her er Liva og Karl. Og vi har, vi synes, det er et rigtig stort problem, at der ligger så meget affald over det hele. Så derfor har vi lavet sådan en selvkørende skraldespand, der kan køre rundt og samle skraldet op. Ja, og den kan egentlig bare sådan køre rundt og samle skrald, som vi smider. Men det er jo ikke ens betydning med, at man tænker, ej, nu kommer folk, og, eller nu kommer robotten og samler det op. Så skal man jo stadig putte det skrald ned i. Der er 5 forskellige robotter, som der samler hver deres. Som for eksempel, der er en robot, der samler pap og papir, og en anden robot, der samler glas og flasker. Og den består ligesom af en scanner, så den ligesom kan scanne, at det er det rigtige affald. Og den kører på lavfødder, sådan så at den kan køre næsten over det hele. Den her, den er for eksempel den, der samler metal. Så den kan, ja, så har den ligesom et billede eller der er, ja, af, hvad det er, den samler. Og så putter den det så op i her. Og så kører den hen til genbrugs- eller affaldsstationer og bliver tømt og opladt. Altså, vi har ikke rigtig fundet ud af, hvor den ligesom skulle laves henne. Vi tænkte bare, at det var ret smart, at der blev ryddet lidt op, efter at folk de smed deres skrald. Fordi altså, folk, uanset hvad man siger til folk, så smider de det alligevel. Så derfor har vi tænkt, at hvis folk ikke kan finde ud af at putte det i skraldespanden, så må vi få skraldespanden til at hente det selv. Jeg hedder Lasse, det er Daniel, Marius og Andreas. Og vi har lavet el-færgen, og det er fordi, vi synes, der er vi tænker meget over forurening under det her projekt. Og så kom vi i tanke om olieudslip og dieseludslip.
Og så tænkte vi så en elfærge, som hverken forurener eller sviner i naturen. Så den her elfærge, den sejler på solceller. Og det gør så, at når de her solceller de optager sol, så sejler færgen. Og så samtidig med den gør det, så bliver der et batteri opladet hernede. Så det batteri, det bruger man så til, at når det regner eller blæser eller er mørkt, hvor solen ikke er der, så er batteriet opladt og klar til at kunne sejle. Og det er fordi, i normale færger, hvis der sker et olieudslip eller dieseludslip, så skader det meget naturen, som man kan se her, naturen og dyrelivet. Og ja, man skulle bruge, altså kommandobroen, de kan trykke på en knap, hvor solcellerne kan dreje, hvor solen nu kommer fra. Og så kan de også lægge sig ned, hvis det nu blæser, og så er batteriet klart. Og vi regner også frem til, at man skulle bruge 450 kilowatt per time, som svarer til 17,066 solceller, til at kunne sejle hele skibet. Kvadratmeter solceller. Ja. Når det er koldt og vinter og sådan ting, så kan man oplade batteriet fra havnen stadig. Så der er den bare sejler på det her opladte batteri, som man har opladt i havnen. Altså hastigheden, det kommer an på jo flere solceller, fordi vi fik at vide, at vi må godt lave den, men vi skulle finde en anden måde at gøre solcellerne kraftigere på at optage mere solenergi. Og det kunne man enten med at lægge et spejl sådan lige indunder, eller man kunne lægge sådan flere lag. Og i stedet for de der 17, vi har her, så har vi 26 solceller. Så det er næsten det dobbelte, og så kan den sejle hurtigere. Ikke lige så, ja, måske 50 eller sådan noget. Altså, den kan ikke sejle lige så hurtigt som sådan noget, nogle normale færger. Tror jeg sgu ikke, den kan. Ja, det er omkring 50-60 måske. Jeg hedder Frederik, og det er Anna, og det er Mathias. Og vores projekt, det er et vindfly, som er et elfly. Men når det er op at flyve, så er der sådan nogle gælde-agtige ting, som luften så kommer ind i. Og så er der nogle vindmøller derinde, som så drejer rundt og lader batteriet op, sådan så det ikke bliver tør for strøm. Og så når det skal lette at lande, så bruger det motorkraft, fordi ellers er der ikke kraft nok i vindmøllerne til det. De der vindmøller, de giver batteriet strøm, sådan så flyet hele tiden kan flyve. Så kan flyene hurtigere komme afsted, fordi de ikke skal have mere brændstof på, og så bliver det ladt op imens, at det flyver. Så, halløjsa. Undskyld, vi går over tiden, men det er sådan lidt for at trække spændingen ud. I stedet for, man plejer jo tit, når man ser de der programmer, hvor man skal kåre vinderne, så står de og siger, og vinderen er, og så går der de der 5 minutter. Dem har vi bare taget før. Så nu er det ligesom overstået, nu kan vi gå direkte til det. Ja, og vi skal jo kåre vinderne af flere forskellige ting. Vi skal kåre vinderne af Projekt Edison. Vi skal kåre vinderne af Comedy Program. Og vi skal kåre vinderne af den der innovationskonkurrence med Ældresagen, hvor I skulle finde på gode idéer til at løse problemer, der er relateret til demens. Så der er mange, mange vindere, vi skal kåre nu. Og dommerne, de har været rundt og snakke med jer alle sammen, jer der har stande. Og dem fra Ældresagen har også kigget alle jeres gode forslag igennem og fundet ud af, hvem det er, der har vundet. Vi starter med Edison, og så tager vi Company Program, og så tager vi den sidste Ældresagen. Og jeg ved, at dommerne har været vildt begejstrede. De synes simpelthen, det har været så fedt at se jeres projekter. De er dybt imponeret. Jeg vil faktisk give mikrofonen til dommerne nu fra Edison, sådan så at de vil fortælle, hvem der har vundet og hvorfor. Så Claus Werner og... jeg er så dårlig til navn. Hvad er nu dit? Jorden. Og Jorden, Bob. Værsgo. Jeg har fået lov til at præsentere dem, der er blevet nummer 3 først. Og til det vil jeg lige starte med at sige, at vi har set rigtig mange fine præsentationer. Og vi blev faktisk så begejstrede for det, så vi måtte lige rundt og se nogle flere fra de andre. For vi har ikke alle sammen set alle. Og det er jo lidt ærgerligt, fordi de var faktisk rigtig fine. Jeg vil også sige, der er nogle af jer, der har haft god tid, og der er nogle af jer, der har haft mindre god tid.
Og det har vi altså sådan også kigget lidt på. Fordi vi synes jo, at I skal vurderes alle sammen bedst muligt og mest ens. Og I var faktisk rigtig gode. Vi har været meget uenige. Vi har skændes, vi har diskuteret derude. Vi har kastet lidt med noget sandwich. Det så lidt voldsomt ud på et tidspunkt, men det lykkedes til sidst at komme til enighed. Og vi blev gode venner igen. Så, til at præsentere først i hvert fald nummer 3, der så vi en gruppe, som faktisk var lidt min favorit. Det var sådan en idé, som var, det gør vi da bare i morgen. Altså lidt den der, hvor man med det samme allerede tænker, ej, hvor er det bare smart. Det gør vi. Det er en gruppe, som vi gerne vil se heroppe nu. Jeg tror måske, hvis du lige præsenterer, hvad det er, hvad projektet er, fordi når de først kommer op, og der bliver klap og sådan noget, så bliver det svært at... Det var en, et pantsystem på batterier. Det er meget, meget simpelt. Altså, hvordan får vi samlet ind? Og vi ved, at pantsystemet virker på andre ting, men her skulle det også fungere på batterier. Altså, i stedet for at smide med naturen, så kunne vi altså pante det nu. Og jeg tænkte, jeg havde da i hvert fald fået en 50'er derhjemme, da vi var færdige, så jeg skal da hjem og tjekke det op. Men det var en super simpel idé, og det var godt gennemtænkt, og det var rigtig fin fremlæggelse. Så vi vil gerne se charger.dk heroppe. Battery.dk, undskyld. Det var mig. Charger, det var et andet batteri. Det var det, de hedder. Vi har lavet en pantmaskine, hvor vi panter batterier, og så får man procent per antal batterier. Grunden til, at vi har lavet det her, det er fordi, at der er mange tungmetaller i batterier, som er meget skadelige for vores miljø. Og det har vi så tænkt os at gøre noget ved. Ja, som sagt, Jonas lige sagde, at vi har lavet en pantmaskine, hvor vi panter batterier, fordi at der er mange, de smider dem bare i skraldespanden og haven, fordi at de ikke gider aflevere dem til BOFA, og det er der bare nogen, der ikke gider, så vi havde tænkt os, at de skulle stå i de supermarkeder, som købte dem, og så kan man bare lige, hvis man skal handle, tage derop og lige aflevere dem. Og så får man procent for procent for at kunne købe nye batterier. Og så har vi lavet en model her, hvor man kan... Her så tager man telefonen, scanner den der på scanneren, så hiver man skuffen ud, lægger batterierne i, og så her i siden, der sidder nogle scannere, som scanner batterierne, og så siger den en lyd, og så kommer der, og det betyder, at man skal scanne den igen, og så får man en mail på, hvor mange procent man har fået, og så kan man gå ind i brugsen og købe nyt. Nej, i supermarkedet. Jeg skal lige sige tusind tak til vores sponsorer, altså Rønne Bio og Karamelkompagniet har simpelthen sponsoreret nogle dejlige præmier, så der er en biffbillet og nogle karameller og tyk undervejs. Værsgo. En stor gild i en kæmpe hånd til Battery.dk. Så har jeg æren at præsentere nummer 2, og nummer 2 gruppe stod lige herinde. Og det var nogen, der havde tænkt meget bredt, også socialt. De havde finansiering på plads, og de havde tænkt meget i vores verden og i U-land. De havde et projekt, hvor man fik batterier på sine sko, eller i hvert fald en powerbank på sine sko. Og så gik man, så det lavede op, og de havde en idé for, hvordan at det skulle blive ind herhjemme. Det skulle gives til YouTubere, og vi skulle have det rigtig moderne, og når man så købte en sko, så gav man et tilskud til, at et afrikansk barn eller så videre kunne få samme sko, så børn, der ikke har adgang til elektricitet, kan få elektricitet. Det var meget godt tænkt, så at børn i Afrika kunne få lov til at læse lektier. Det var gennemarbejdet. Det var en rigtig fin præsentation, og vi var meget imponeret. De hedder Power Shoes. Jeg hedder Cherika. Jeg hedder Nana. Jeg hedder Johanne. Jeg hedder Thor. Og vores projekt er Power Shoe,
Det er en sko, hvor der er et lithiumbatteri her og en powerbank her. Så hver gang man tager et skridt, så bliver der lavet noget strøm, som man så fanger i powerbanken. Og så når man kommer hjem, så kan man sætte den i en LED-pære, og så har man sådan lavet sit eget el. Og så i sådan fattige områder, som f.eks. Afrika, hvor børnene, der dyrker meget motion, så kan de få powershoe på. Og så kan de, i stedet for når de kommer hjem, så kan de normalt ikke lave en lektie, fordi det bliver mørkt hurtigt. Så kan de så lave lektier, fordi de har lys, som de ikke plejer at have. Ja, undskyld, det er mig, der er lidt langsomere. Og at der er fire, ja, undskyld. Det er ikke sådan, når man ligesom skal varetage det hele. Lad os give dem en kæmpe. Nå, men så fik jeg så med også fornøjelsen af at præsentere dem, der er blevet nummer et i dag. Der var ingen tvivl om, at gruppen her i hvert fald var helt suveræn i forhold til deres fremlæggelse. Der var faktisk styr på sådan set det hele. Alt var sådan gennemtænkt fra ende til anden, og det var meget imponerende at overvære denne her fremlæggelse, som gruppen fik lavet i dag. Ideen var også ekstremt simpel. Altså det er da bare noget, vi burde gøre. Det var noget, der skulle bruges til at pakke madpakker, for eksempel, ind i. Ja, flere der ved, hvad jeg har. Det var meget simpelt, og jeg tænkte bare til at starte med, jamen, hvorfor ikke? Det her er jo egentlig noget, som er enormt lige til for jer. Det er noget, I oplever og har med at gøre hver evig eneste dag. Så det burde bare være, det var så simpelt, i hvert fald, denne her tankegang. Og så tænkte jeg bare, at I har brugt enormt lang tid på navnet, som I også havde gennemtænkt, og brugt Google Translate til osv., for at finde frem til et navn, der svinger. Så dem, jeg gerne vil se heroppe, det er limopapir. Tillykke til nummer et. Og gruppen er fra Øster Lars Friskole, skulle jeg hilse at sige. Og det er faktisk alle tre grupper, der har vundet i dag, faktisk fra Øster Lars Friskole. Det er jo imponerende. Det er, vi har ikke været bestukket eller noget som helst i dommerpanelet. Vi har kun kigget på navnet, ikke på skolen. Vi hedder Limopapir, og det er Nora og William og Alva og mig, Karoline. Det kunne ud på at lave madpapir ud af noget tang og bivoks. Ja, vi vil tørre det også, og vi vil sætte en farve og en smag, så det smager godt. Vores problem er, at stagnolpapir og almindelig madpapir udslipper for meget CO2, og så har vi løst problemet ved at lave det her limopapir ud af tang, fordi vi har meget tang, og så kan man også lave bivoks, så det bliver bøjeligt. De fleste produkter i Danmark, der har noget med tang at gøre, er importeret fra Sydøstasien, Island, Irland og Frankrig. Men nogle af de produkter kan man også få i Danmark, fordi vi finder nogle af de samme arter. I Danmark er det indtil nu kun to firmaer, der producerer tang i store mængder. Det er Seaweed Seed Supply AS og Danmark Kompensationsopdræt, der begge dyrker tang ved Line. Dykker tang ved Horsens Fjord på Line. Ja. I Danmark er det mest specialbutikker og netsider, der sælger tang. I Danmark bliver der importeret cirka 30 millioner. Importeret tang for cirka 30 millioner kroner om året. Det er jo fantastisk. Så flot. Tusind tak skal I have, hvis I kan bære den der.
Ja. Yeah. Yes, det er så flot. Nu skal vi så videre til dem, der sådan er i aldersgruppen over. Det er HHX-elever fra Campus Bornholm. Christina og Morten og jeg, vi har været rundt og se på HHX'ernes bud på fremtidens erhvervseventyr på Bornholm. Og generelt set så vil vi sige, at det har været sådan en meget spændende oplevelse. Noget af det, som imponerer os rigtig meget, det er egentlig, at uanset hvad og uanset hvilken situation man står i og hvor presset man er, så er man faktisk rigtig god til at få pitchet og få præsenteret tingene. Altså det der med, at unge mennesker der kan stå over for andre fremmede mennesker og præsentere ting og deres idéer og holde i den aftalte disposition, man nu har haft med hinanden, det er altså faktisk rimelig imponerende. Og det er bare godt at se, at ungdommen er god til det i dag. Når det så er sagt, så har vi også oplevet sådan lidt en forskellig, afslutningsfinish. Det er måske ikke alle steder, hvor vi føler, at den har været helt hjemme. Men det, som der har været det allervigtigste, det har været ideen. Og de idéer, der er, de er jo altså rigtig, rigtig interessante. Vi har jo haft Easy Cable, som jo havde med en løsning til det her. Vores øretelefon, ørebold og snegle, ledningsfuglereder, som bare er umuligt at have med at gøre. Det var flot at se en idé på det. Vi havde Facilé, som arbejdede med et hygiejnisk løsning på en pilleæske. Der var Malé, er det rigtigt udtalt, som var et navn for en metode, hvor man kan ude i skoven i hvert fald ryste sig frem til en gang flødeskum. Også spændende. Noligo, som har fundet ud af, at man ikke kan blande surt sportstøj med nye friske tøj. Godt set. Vi ved alle sammen godt, hvordan sådan en scene, den kan godt følge en hel dag, hvis man er meget sportlig. Og så har vi haft Sleepwell, som jo har fundet på en måde, hvorpå folk de kan få lov til at falde i søvn og sove bedre. Så det har været nogle sjove og gode idéer, det har været. Og jeres kategori har været fri, så det er jo bare noget, I selv har taget op og kørt videre på. Men vi skulle jo finde venner, og det har vi også brugt en masse energi på, fordi der er så mange gode idéer blandt jer. Den her venner, vi har fat i dag, det har været en venner, som har været, rigtig meget klar til at bestå eksamen. Altså det har at gå på messe og møde erhvervsfolk, som vi er, og stå med en stand, som er 100% klar på dagen. Fordi det er jo lige nok der, at det hele det så kører, uanset om ideen er god eller dårlig, så er det jo blikfanget, der også er særdeles vigtigt. Og den her team her har været hele vejen igennem alle discipliner og har lavet både messen, men også informationsmateriale, også mockups, og de har været meget inde i detaljerne i produkter. De har virkelig været ude i marken og søge den her rigtig dybe informationsmængde, der skal til for at kan lande et produkt. Så de er jo meget, meget klare. Og på baggrund af det, så er det selvfølgelig jo dem, vi så har valgt som venner. Og den her gruppe hedder Facilé. Det er dem, der har vundet første præmien her hos os. Og Facilé. Facilé, det er latin, og det betyder, at det er nemt. Og det her produkt her, hvis I går op, så kan jeg snakke om det. Det her produkt her, det er altså et hygiejnisk løsning på måden at dosere piller på. Og når jeg tænker på, og det kan måske, nu har vi jo heldigvis at spise lidt, men mange af os går rundt med en mobiltelefon. Når man har en mobiltelefon, så er den 600 gange mere ulækker end et offentligt toiletbræt. Når man så ser det i forhold til, at man her har en pilledoseringsløsning, hvor man så ligesom undgår alle de her bakterier her, så bliver man nok hurtigere rask. Og så tror jeg på, at det er rarere at få den her pille i munden i hvert fald. Så her er de. Facilé, værsgo. Simpelthen så flot. Mens de lige går ned igen, giv dem en til hånd, mens de lige bare, hvis de kan slæve den der dine tunge ting der. Ja, flot. Den sidste vinder, vi lige skal have kåret her, det er jo vinderen af Ældresagens innovationsprojekt. Og til det, så har vi
Steen Seifert Larsen til at præsentere dagens vinder. Ja, og vi siger mange tak for det. Man kan jo spørge sig selv, hvad skal ældresagen dog gøre her, hvor det er unge mennesker fra, er det fra 4. klasse op efter. Men det har vist sig at være en rigtig god idé. Det, I skulle hjælpe os med, det var at hjælpe demente til et bedre liv. Og der er kommet rigtig mange gode besvarelser. Over 65 besvarelser har vi fået ind i løbet af dagen. Og det har været meget vanskeligt at finde den rigtige, og det er ikke den rigtige, men den bedste løsning. For der har været rigtig mange gode løsninger. Bare tænk på snørebåndsrobotten. Man stikker lige foden ind i apparatet, og tager den ud igen, og så er snørebåndet snørret. Eller hvad med det intelligente høreapparat? Man spørger lige, hvor er mine nøgler henne? Og så svarer høreapparatet, jamen de ligger der ude på køkkenbordet. Smadder smart. Vi er meget fortrøstningsfulde, når det drejer sig om den moholske ungdom. I er innovative, og I er fyldt med gode idéer. Vi har valgt en af de løsninger til at skulle blive dem, vi giver en præmie. Det er nogen, der har noget med et smart hus. Det er nogen, som har en app, som sørger for at styre de almindelige ting i huset, så man kan få åbnet og lukket dørene. Det er nogen, der samtidig er sociale og sørger for, at det ikke er nok med alt det tekniske. Vi skal også snakke sammen. Men endelig, så er der nogen, der siger, alt det med penge og den slags ting, det klarer vi da bare med en chip, som vi har indopereret i fingeren. Dem, der har vundet, det er Lasse, Lukas, Malte, Frederik og Valdemar fra Åmagerskolens 9. B og 9. C. Og det er vist nok ikke særlig sundt, så jeg havde egentlig tænkt mig at tage gevinsten med hjem. Men okay, værsgo og tillykke med det. Simpelthen så sejt. Og inden vi lige går over til debatten, og der sker så mange ting, og vi giver dem endnu en stor hånd, mens de lige går af scenen her. Tusind tak. Ja, I skal nok gå tilbage her. Lige om et øjeblik, der skal vi jo til debatten. Jeg vil bare rigtig gerne sige kæmpe tak til de dommere, der har været involveret i alt det her. Jeg vil faktisk gerne lige bede jer om at komme op på scenen. Kom lige op på scenen her. Jeg har også en lille gave. Så vi kan den med. Ja, yeah. De smukkeste dommere på Bornholm simpelthen. Og der var lige en til. Værsgo, lad os give dem en kæmpe hånd. Tusind tak, fordi I har været med i dag. Hov, og der, jeg synes også, jeg havde meget vin. Ja, det var godt. Igen, Christina også, de smukkeste. Så